Så er vi nået til midten af november, og i det her indslag, der vil jeg fortælle dig, hvordan man dyrker hvidløg uden at få hvidløgsånde. Det lyder lidt specielt, ikke? Men i november kan man godt plante hvidløg, og selvom man gør det måske i starten af november, og du når hen til midten af november eller slutten af november, så er det jo en kæmpe fordel, at man har et drivhus, fordi så kan man plante det indenfor. Har du bede drivhus, så planter du det i bede, men du kan også plante det i krukker. Jeg planter hvidløg udenfor, fordi jeg har sådan nogle små mini-drivhuse, og der trives det ganske glimrende, de her hvidløg. Du kan også sagtens plante dem i det fri. November har været meget, meget mild i år, og det skifter selvfølgelig fra år til år, alt efter hvornår du nu ser den her video. Men vi starter med ganske almindelige hvidløg, som jeg har købt. Jeg har købt nogle på planteskolen her. Man siger, at man ikke skal købe dem i supermarkedet, fordi det er spanske eller fra Middelhavet, hvor det ikke udvikler sig så godt som danske hvidløg. Dem her, de er købt i en planteskole. Der står faktisk ikke rigtigt, hvor de kommer fra, men jeg går ud fra, at de er danske. De er i hvert fald beregnet til at dyrke til det danske klima, står der på dem. Så det må man gå ud fra. Den koster 70 kroner. Jeg har alligevel været i min brus, og her ligger danske hvidløg økologisk. Og de koster altså kun 20 kroner. Det er det halve af, men det er 40 kroner for tilsvarende den her pose. Så de vil også kunne bruges, fordi de er danske hvidløg, så er jeg sikker på, at de er lige så gode. Og det man gør, det er jo, at man simpelthen skiller sådan et løg af, så man får de her fed. Det vil altså sige, at det er ikke det hele løget, du skal plante ned, men du skal tage de enkelte fed og så plante dem ned i jorden. Og det er sådan, at du skal have spidsen opad, når du planter dem. Og så er det sådan set noget af det letteste at dyrke, det er hvidløg. Så det er bare ned i jorden med dem. De skal være i en dybde. Skal jeg lige have min planteske. Den her smut hernede. De skal være i en dybde, der er sådan, at de er dækket med omkring 4 cm jord. Så det er sådan en 5-6 cm ned. Og så skal de have en afstand på sådan cirka 10 cm. Så passer det meget godt med hvidløgene her. Så ned i jorden med de her danske hvidløg, og så dækker vi dem til med jord igen. Og så står de faktisk og klarer sig selv. Hvis det er meget tørt, så er det selvfølgelig godt lige at vande det. Og der vokser de så op, og i løbet af tidligt på sommeren, så kan du faktisk høste det her hvidløg igen. Men vi skal tilbage til det der med, at de ikke giver hvidløgsånde. Det er lidt mærkeligt. Og det er fordi, vi dyrker det, der hedder sorte hvidløg. Og sorte hvidløg, det skal jeg prøve at vise jer, hvordan de ser ud. De ligner nemlig sådan nogle lækre lakridsbåde. Du kan se dem her. Det er jo dem, vi kender. Lakridsbåde, det smager vældig godt. Jeg vil ikke spise dem nu, fordi så står jeg og gumler med noget på. Men det er lakridsbåde. Og hvis jeg ser på den her, så ligner de jo egentlig også lakridsbåde. De har samme form som lakridsbåden. Det ligner måske også sådan lidt snegleagtigt. Og når man spiser dem, så ved man faktisk ikke rigtigt, hvad man spiser. Men det smager super godt. Det gode ved det er, de er også meget sundere. Sorte hvidløg. Vi skal prøve at... Jeg har nogle håndværker på besøg, så lige prøve at tjekke, om de kan smage, hvad det er. De er godt af lige fået en gang røg. Og de skal nok tro, det er snegle, hvad jeg tror. Jeg går lige ind til Jens Peter og Jesper, som lige har en lille kaffepause, og så skal de få lov til at smage det her hvidløg. Lad os lige prøve at kigge. Der er så de her to talentfulde håndværkere, som simpelthen bare er mesterkokke i alt muligt. Og nu skal I lige prøve nogle smagsprøver. Vi er ved at plante noget ude i haven, og I skal smage, hvad det er. Det her, det kan I godt se, hvad det er. Det kan vi godt se, hvad det er. Hvad er det? Det er lakrids eller noget. Det er lakridsbåde? Ja. Ja. Hvad er det altså? Det var noget, der ligner lakrids. Det ligner lakrids på. Nu skal I smage det. Det smager ikke dårligt, vil jeg lige sige. Det er ikke noget, der er giftigt på nogen måde. Men jeg skal smage, så skal I fortælle mig, hvad det er, I spiser. For lige den undskyld. Der var ikke noget på den her. Det ligner jo lakrids på.
Jeg tror, det er noget snegleværk. Nej, det er det ikke. Nå. Det er en plante. Er det en plante? Det er en plante, ja. Jamen, så kan jeg ikke... Ekstremt sundt. Det er ekstremt sundt. Altså, det er, hvis du... Er det noget, der er knust og så sat sammen? Nej. Det er nogle bær, som... hvad ja. Det hedder? Ja, det er i sin originale. Okay. Bare skoven i... Heller ikke. No. Det er sådan noget, og det er dyrket i Danmark, og der er mange, der dyrker det. Og man dyrker det ude i køkkenhaven, og jeg er sikker på, at I kender det. Gør vi sikkert nok, vi når det her til. Nu skal jeg afsløre det. Ja. Det er hvidløg. Hvidløg? Det er hvidløg. Der var den. Ja. Det er helt almindeligt hvidløg. Det er sorte hvidløg, hedder de. Men de er hvide. Oprindeligt, det er faktisk de nøjagtige, det hvidløg, vi til daglig spiser, når vi spiser hvidløg. Det er helt gode ved det, det er, at man kommer ikke til at lugte hvidløg. Der er sådan lige en eftersmag af hvidløg, når man smager den. Ja, det var jo hverken snegle, som Jesper Tømmer troede, eller noget helt andet, men ja, man kan sige Jens Peter, han var tættest på. Det var et eller andet fra planteriet. Og nu skal jeg fortælle dig, hvordan vi laver det her. Lakridsbåd, som altså er planter. Hele fidusen er det her, for du tænker måske, sorte hvidløg, er det en bestemt sort? Det er det ikke. Sorte hvidløg er nøjagtigt det samme, som jeg lige har vist. Det betyder, at det er ganske almindelig hvidløg, og sorten er sådan set også ligegyldig, om det er spanske eller hvad det nu er, bortset fra, at de har forskellige smag, alt efter hvor de kommer fra. Men det er bare sådan nogle helt almindelige hvidløg, som bliver puttet ned i en gryde med vand i, og så holder man en temperatur på 70 grader, og det skal man så gøre i 12 dage. Det var altså ikke i 12 timer, men 12 dage skal de stå og simre her ved de 70 grader. Det er jo ret vanskeligt at styre sådan en proces der, og bruge en hel plade på sit komfur, og have den stående i 12 dage. Så du kan selvfølgelig købe en garlic, black garlic koger, altså en sort hvidløgskoger, som er beregnet til det her. De handles på nettet, som du kan se her, og koster sådan cirka en 500 kroner eller og lidt op efter, alt efter hvordan det nu er indrettet, og hvor mange lag man kan have. Mange af dem kan man have flere lag af hvidløg i, sådan at man kan koge omkring, nu siger jeg koge, for det skal netop ikke koge, men at man kan komme op på omkring de der 70 grader. Og så står den og passer sig selv. Den står der simret i det her 12 dage, og så lader man den lige trække sådan afkøle i 2 dage, og så kan man faktisk bruge dem som de er. Man kan putte dem i sådan nogle lidt vakuumpakket-agtige noget, så de ikke bliver tørre ud, men beholder deres fugtighed, og man kan også tørre dem, og så kan man rive dem, når de er tørre, og komme oven på noget pizza, og det smager super godt. Men også sådan at spise ganske almindeligt her, som det er her, er også noget, der smager rigtig godt. Gode ved det, det er også, at de bevarer sundheden, de holder på det, der er sundt i hvidløg, altså et virkelig gode ting for dit immunforsvar, og det er godt at vide her til vinter. Og når de har fået den her proces, hvor de har stået i det her 12 timer, og bliver sådan lidt kanaliseret, kan man sige, så skulle det være endnu sundere ifølge videnskaben. Det så trækker man nogle af de kemiske forbindelser ud i yderhuden, yderskallen af løget, og så får man altså nogle ekstra sunde løg. Så går vinteren i møde med sorte hvidløg, gå ned i din brus eller for at starte med, og har du nogen til at dyrke, så skal du bare i gang. Tak fordi du så med. Vi ses næste måned.